køre modsat retning, inden jeg red på Tanja i sommerferien 82. Jeg havde været på rideslejr på Frøstrup Rideskole i Thy, og med hestetrælleren kørte vi Tanja ud til Halsminde, hvor vi havde sommerhus. Det var sommerhus længst solgt, som en ejendomsmægler fra Haderslev havde brudt ind, og så fjernet låsen. Han sad fejl af to sommerhuse, og stod han fjernet cylinderne og havde udskiftet altså der. For han simpelthen frode at få, at frode kunne få de nye nøgler til, de andre nøgler til sit sommerhus. Men frode prøvede at få de gamle låse igen. Og ja, nøglerne passede også til huset derhjemme. Så det var, jeg havde nemlig ikke længere nøglerne til frodes hus. Så, og de plejede nemlig at konfiskere dem på Augustenborg, nøglerne. Så var det, de jo ligesom nødt til. Og ja, hvis de havde forsøgt med skærebrænder at komme ind i administrationsskabet, ville det være eksploderet på grund af, det ammunition til maskinpistoler, der var der. Den ammunition til maskinpistoler. Og der var ikke hemmelige papir derhjemme. Så det var unødigt, altså det her, at man konfiskerer nøglerne til Frodes hus.